Ja, jeg vil tage udgangspunkt i opgave 2 her og forklare lidt om lineær programmering. Det, den handler om her, det er, at der åbenbart findes nogle etvier, men det er egentlig lige meget. Vi har to produkter, lad os bare gå ud i det, og det ene produkt er produkt X, og det andet er produkt Y. Det er undergivet de her begrænsninger her, som vi kan se. Derudover så ved vi, at dækningsbidraget, der skal vi lige tilføje, at dækningsbidrag, det er omsætningen minus stykomkostningerne. Det vil sige, det er ikke det deciderede overskud, fordi der er jo også nogle faste omkostninger, men det er det som er de variable omkostninger. Så dækningsbidraget er en størrelse, hvor man har sin omsætning minus stykomkostningerne. Og de er så givet ved x 10 per styk og y 15 per styk. Det vil sige, når vi skal svare på a, så skal vi bestemme forskriften for funktionen x, y. Og den vil jo så komme til at hedde 10x plus 15y. Med den viden, og med den her viden, så kan vi bruge en nem løsning til at finde ud af, hvad det største maksimalt samlede dækningsbidrag er for de to produkter, givet ud fra alle de her begrænsninger. Det har vi nemlig i bogens værktøj til. Så der taster jeg begrænsningerne ind, som de er givet i opgaven, og taster min funktion ind her. Så får jeg den her polygon. Den fortæller mig altså det område, jeg kan operere indenfor, og den viser mig så også, hvad jeg kan flytte på den her. Ja, nu er den så fiktiv, men jeg kan flytte på den her røde markør frem og tilbage. Men den har regnet ud for mig, det maksimale punkt, det er i punktet 16,16. Det vil sige, at jeg producerer 16 x-produkter og 16 y-produkter, så får jeg det størst mulige dækningsbidrag. Altså ikke reelt overskud, men det overskud, der er givet ud fra omsætning minus stykomkostninger. Så er den opgave jo sådan set løst, fordi jeg har fundet det største punkt, og jeg har lavet forskriften. Jeg vil nu også vise, at jeg ved beregning selv vil kunne finde den her polygon og det her makspunkt. Som udgangspunkt har jeg to ligninger her, som er de overordnede begrænsninger, jeg skal tage hensyn til. Så har jeg selvfølgelig også de her. De her fortæller mig noget om værdierne, der er givet, så jeg kan regne det her ud. Godt. Jeg vil kalde punkterne for A, B, C og D, sådan som jeg flytter musen her. Punktet A, der skal jeg tage udgangspunkt i min første ligning. Og der kan jeg jo sådan set finde værdien ved at sige, godt, jamen, jeg skal jo finde min y-begrænsning her. Så jeg sætter x er lige med 0. Så 10 gange 0, væk med den. Det er selvfølgelig 0. Så har vi altså 20y, må maksimalt give, eller skal være mindre end 480. Jamen så dividerer vi sådan set bare med 20 på begge sider her, så får vi y er lige med 24, ligesom vi har her. Men hvis vi også gerne vil have hældningen her, som jo er minus 0,5, jamen så kan vi sådan set også regne os frem til det, ved bare at isolere y i hele ligningen her. Så gør vi jo bare det, at vi smider x'et herover og siger 20y er det samme, eller er mindre end 480 minus 10x. Så dividerer vi med 20 over en bred linje, så får vi y er lige med 24 minus 0,5x. Så har vi altså vores punkt og vores hældning ned til næste punkt. Y-begrænsning og hældning ned til maksimal mulig udbytte. Så skal vi finde det maksimalt mulige udbytte, altså punktet B. Der skal vi løse to ligninger med to ubekendte, men det kan godt blive for nørklet, hvis jeg bare tager udgangspunkt i den, så der vil jeg tage udgangspunkt i det, jeg har skrevet. Fordi det første, jeg skal, det er, at jeg skal have gjort de her to ligninger lige store, så de begge to giver 1600 eller 480. Jeg har valgt, at de begge to skal være 1600. Det vil sige, at det er jo, der er 3/3 mellem det, så jeg har ganget den øverste ligning med 3/3. Og det vil sige, at det jeg skal finde ud af, det er altså 33,33x plus 66,66y er lige med 60x plus 40y. Det har jeg gjort her. Jeg har jo tidligere fundet y den første ligning. Det var nemlig 24 minus 0,5x. Så det kan jeg jo indsætte i den her ligning, for i første omgang at finde min maksimale x-værdi. Så det gør jeg. Jeg tager 60x plus 40y, og det giver så 60x plus 40 gange 24 minus 0,5x, som var den y-værdi, jeg fandt i den første ligning. Det kan jo så skrives om, fordi det giver jo så 60x minus 20x plus 960 er mindre end 1600. Vi skal isolere x, så vi får jo 40x minus, eller skal være mindre end 1600 minus 960, altså 40x skal være mindre end 640. Så dividerer vi med 40 på begge sider for at finde x, og så får vi x er lige med 16. Så skal vi have fundet y. Det gør vi så ved at indsætte x er lige med 16 i en af de to ligninger. Jeg har så valgt at indsætte det i den sidste ligning her. Så vi siger altså 60 gange 16 i stedet for 60 gange x plus 40y
mindre end 1600. Vi isolerer y ved at sige 40y er mindre end 1600 minus 960, og det er det samme som 40y er mindre end 640. Vi dividerer med 40 på begge sider og får y er lig med 16. Så har vi jo så fundet vores punkt. 16,16 her, vores maksimale begrænsning, og vi har hældningen fra det første punkt til det næste punkt, så vi kan tegne en ret linje mellem dem. For en polygon består jo bare af en række rette ligninger. Men vi har jo ikke fundet hældningen til vores næste ligning, som er vores x-begrænsning, som jo ligger her. Så vi skal lige have fundet hældningen, og det gør vi jo bare ved at isolere y i den anden ligning her. Det gør vi bare så ved at smide 60x herover, siger 40y er mindre end 1600 minus 60x, så dividerer vi hele svineriet med 40, og får y er lig med 40 minus halvanden x. For lige at tjekke, om det nu kan passe, så kan vi se her, at når vi går 4 y-værdier op, så går vi sammen fra 16 ned til 10. Det vil altså sige, at vi går faktisk halvanden x ned for hver y-værdi. Eller omvendt, altså. Selvfølgelig. Y er lig med minus halvanden x. Bum. Sådan. Så har vi hældningen. Så skal vi have fundet næste punkt, vores x-begrænsning. Og der tager vi så udgangspunkt i vores anden begrænsning her. For at finde y-begrænsningen til udgangspunkt i den første her. Og for at finde x-begrænsningen, så tager vi udgangspunkt i denne her. Og det gør vi så ved at sætte vores maksimale x ind i den her funktion. Det vil sige, at vi sætter den maksimale x ind, 20, som vi jo har her. Og så siger vi, at 1200 plus 40y skal være mindre end 1600. Så kan vi jo så isolere y'et for at finde y-punktet her. Vi har jo x-punktet, det er 20. Så det gør vi. 40y skal være mindre end 1600 minus 1200. Det giver altså 400. 40y skal være mindre end 400. Vi dividerer med 40 på begge sider og får y skal være mindre end 10. Fordi 400 divideret med 40 giver 10. Altså har vi punktet vores maksimale x. Det efterlader i den her ligning et maksimalt muligt y på 10. Altså punktet 20,10. Så kan man blive fristet til at fortsætte herude, men eftersom x har begrænsningen 20, så kan vi bare ikke gå længere ud herover. Så hældningen stopper her og går lodret ned. Bum. Så er vores polygon tegnet færdigt, og vi har selv regnet os frem til resultatet. Så det kan vi lige runde af og sige. Lineær programmering, det handler om, at man får stillet en række begrænsninger op, som der er i virkeligheden, for eksempel i produktioner, forskellige steder, og siger godt, ud fra de her givne begrænsninger, hvor kan vi så optimere, hvor får vi det maksimale ud af vores anstrengelser, når vi har mere end et produkt, vi skal lave. Vi skal sammenligne flere størrelser, vi har nogle begrænsninger. Hvilken kombination af størrelser kan bedst betale sig, hvilken kombination af produktion med de mange produktioner, med de mange begrænsninger, giver det maksimale overskud. Eller i det her tilfælde, det her semi-overskud, som er et dækningsbidrag, hvor der ikke er taget højde for faste omkostninger, men kun stykomkostningerne. Ja, så var der ikke yderligere omkring det, så må I stille spørgsmål, kære sensor.